Det er film. Må jeg holde det herovre? Ja, det kan jeg. Så det bare være sådan her. Prøv at sætte den i min hånd. Lige så kan jeg sætte her. Prøv at tage den i fingeren. Prøv at tage den. Hvor slip siger han? Og det finder jeg bare. Hvor er det her så? Så op ad der. Ved den holde frem af. Så kan jeg knibe frem, så bruger den som støtte. Har ikke de der, man kan sætte den i? Bange? Nej, Det er noget større? Nej, det er det. Bare ikke ramme de fingre her. Der. Okay, hvad siger nu? Dyb ind. Og så ud. Så kunne jeg sige sådan en vatpind. Men altså, bare luk lidt sammen. Bare slip. Bare slip. Bare slip dem. Præcis så det har set tid. Det er det selv mærkeligt, ikke også? Ja. Men det er fordi, nu udvider hullet en lille smule, så den ikke bare klemmer sammen med det samme. Ja. Så det begynder ikke bløde før bagefter. Kan I se? Den er on. Hvis det ikke bliver lidt også, man faktisk gerne gøre sådan vente lidt sådan rundkring, så det bliver udvidet lidt, hvis du kan, uden det går under. Ja. Hvis du ønsker det. Lidt håndned. Hvad? Lidt håndned. Lidt, så det den der... Du må godt gøre sådan her. Sådan her. Sådan her. Prøv at se. Du skal gøre sådan forsigtigt. Ikke ondt? Lidt og... Tiger. Lidt sådan her. Så jeg bare kan få lidt frem og tilbage, så det bliver udvidet lidt, men så er det nemmere at få det smykket. Men... Okay. Du ved ikke svømme eller noget sådan noget? Solen lukker.